Den amerikanske antropolog Margaret Mead er citeret for, mange steder citeret for at sige følgende. Tro ikke, at en lille gruppe vågne, bevidste borgere på 10 mennesker ikke kan forandre verden. For det er faktisk den eneste måde, verden er blevet forandret på. Uden EU-tilskud, uden kommunal tilskud, uden at være i en byrådsbehandling og et forløb. 10 mennesker kan forandre Mejlgade og byen, hvis de vil. Og hvis vi virkelig vil have nogle initiativer inden for nogle af de områder, som jeg for eksempel her taler om, så tror jeg, at man er nødt til at gå uden om de eksisterende systemer på nogenlunde lovlig vis. Og så lave noget, som virkelig repræsenterer noget nyt. Jeg har ikke taget med, men jeg udgav her for en måned siden en bog, som hedder Børnene er det vigtigste. Og det er en debatbog, som er udgivet på det lokale forlag Turbine. En debatbog om børn, men primært i den sammenhæng en debatbog om folkeskolen. Og noget af det, som jeg er optaget af, det er, at der i vores region, og det er et bæredygtighedsaspekt af dimensioner, i vores region er der 20.000 unge mennesker imellem 16 og 26, som er to ting. De er uden for arbejdsmarkedet, og de er uden for uddannelsesmarkedet. Der er 20.000. Og det er ikke mennesker i al almindelighed, det er mellem 16 og 26 i vores region, ikke i vores kommune, jeg har ikke talt for kommunen. Det er helt vildt ikke bæredygtigt. Det er en katastrofe, det er en bombe, som man kan og må og bør arbejde med. Det er en del af den såkaldte 95% målsætning, som er sådan en regeringsetal, man har hævet ud af den blå luft, og siger, 95% af en ungdomsovergang skal igennem en af de eksisterende ungdomsuddannelser. Det er gymnasiet, det er teknisk skole, det er købmandsskolen. Men en stor del af de mennesker, der rent faktisk er unge i dag, de vil ikke gå på et gymnasium. De vil ikke gå på en teknisk skole, men det skal de. Og hvis ikke de vil, som regeringen og Pia Kærsgaard og byrådet vil, så havner de uden for systemerne. Så er der 20.000 i vores region, i alt er der i landet omkring 120.000 unge mennesker. Så kommer det til alle de andre arbejdsløse, vi har, eller alle de andre kompetencer, energier, intelligenser i vores kommune eller i vores region, som vi heller ikke udnytter. Så der har vi nogle helt, efter min mening, gigantiske bæredygtighedsudfordringer, som handler om, at samfundet ikke hænger sammen. Og bæredygtighed, det handler om, at en organisme, det kan være en virksomhed, det kan være et samfund, det kan være kloden, kan holde sig selv, kan komme videre, kan holde sammen. Så for mig at se, der er det nogle meget, meget enkle, ikke bæredygtighedsfænomener, når så mange mennesker er uden for systemet. I ved, at vi i Danmark har 800.000 mennesker udenfor, som er i det, vi kalder den arbejdsduelige alder, men de er uden arbejde. 600.000-800.000 mennesker. Selvfølgelig arbejder mange af dem sort. Hvad fanden skal de ellers lave? Og held og lykke med det, har jeg nær sagt. Men der er nogle helt enorme ressourcer, som vi ikke udnytter i samfundet. Fordi vi har splittet samfundet ad i stumper og stykker og systemer og fagligheder, og jeg ved ikke hvad. Vi har splintret, vi har opsplittet samfundet på måder, som gør, at vi har en masse systemer, byråkrater, faggrupper, som sidder og kører deres eget løb, og som er langt, langt væk fra det, som man kunne kalde helhedstænkning eller bæredygtighedstænkning. Det var noget af det, som Trevor var inde på. Jeg ved ikke, om I alle sammen hørte Trevors indlæg, men han snakkede meget om det formelle og den uformelle kommune. Han snakkede meget om embedsstrukturen, embedssystemerne.
Og han siger, at der er en meget fastlåst tænkning. Det er svært at knække koderne, siger han. Og jeg må sige, hvis jeg ser på kommunen, så er det fandme svært at få låst op. Vi har en god kommune, vi har en fantastisk kommune, men der er meget, meget, meget rigiditet. Der er mange magtkampe. Der er mange forvaltninger, som kæmper mod hinanden, holder fast i hinandens eller i deres egne budgetter og deres egne faggrænser, deres egne dagsordener. Til meget, meget stor skade for helhederne, eller til meget stor skade for helheden. Og det rammer så for eksempel masser af unge mennesker, som i virkeligheden bliver kasseret på den konto. Ud fra sådan nogle overvejelser om, at alt for mange mennesker er ekskluderet, hvad der har meget alvorlige følger for dem som individer og familier, men hvad der jo også ud fra et forretningsmæssigt synspunkt er meget, meget uhensigtsmæssigt, fordi der er mange, mange kompetencer, vi ikke får udnyttet, rent helt konkret købmandsagtigt, er der masser af kompetencer i vores land, der ikke bliver udnyttet, som bare får lov til at sejle rundt i døde systemer. Og noget af det, som vi jo har set her på det seneste, det er, at der er blevet brugt milliarder kroner på sindssyg aktivering. Og Rigsrevisionen har ikke bare, synes jeg, sandsynliggjort, men har vel i realiteten bevist, at de milliarder, der er blevet brugt, eller mange af de milliarder, der er blevet brugt på aktivering, de har gjort skade. De har ikke fremmet, men hæmmet aktivering. Det er virkelig et eksempel på, at det er virkelig et eksempel på, ikke bare at vi downloader, men vi downloader på den måde, at vi skader vores egne intentioner. Så det jeg tænker, det er, dette her handler om at få mennesker koblet sammen og få skabt nogle helheder, som bringer mennesker sammen på kryds og tværs af nogle af de sektorer og kasser, som vi har i øjeblikket. Et eksempel. Jeg var med til at lave nogle mentorordninger på Handelshøjskolen, hvor udgangspunktet var noget meget, meget naivt, nemlig vi ville lave en mentorordning for vores studerende. Så vores studerende fik en tidligere studerende som mentor, som et led i en form for, skal vi sige, lettere overgang fra at være studerende til at få et job. Så vores gamle studerende, som nu sidder ude i erhvervslivet og i den offentlige sektor, de meldte sig som mentorer for nogle af de studerende, som der er i øjeblikket, og så lavede vi mentorordninger. Det var helt fint. Så slog det mig, at det var en fattig form for mentoring. Så jeg foreslår, at vi realiserede det, at den studerende, som så på den måde fik en gratis vejledning, rådgivning, mentorskab, når vedkommende havde fået det i et halvt års tid, så skulle denne studerende blive mentor for en person ude i byen, som var i en eller anden forstand ekskluderet eller marginaliseret. Det kunne være nogle indvandrere. Og det gjorde vi faktisk. Og det førte mig ind på den tanke, at i virkeligheden så kunne man godt lege med den tanke, at enhver borger i sådan en by som Aarhus havde en mentor, og enhver var mentor for en anden. Det er så banalt, men det kunne være en måde at komme over nogle af de revner, hvor nogle er meget, meget alvorlige. Der findes selv i sådan en udviklet by som Aarhus, der er kæmpe revner, der er kæmpe huller, der er sprækker, hvor forbindelserne er meget, meget fattige mellem dem, der er på den ene og dem, der er på den anden side. Det kunne mentorordninger ikke løse fuldstændigt, men det kunne være med til det. Som et eksempel på et initiativ, eller et eksempel på et projekt. Det, som jeg så gerne vil, og nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der kender Otto Scharmers teori U, som jeg har været lidt optaget af. Jeg er ved sammen med nogle andre at lave en lille introduktionsbog til teori U i øjeblikket. Men det er jo et begrebsapparat, som man kan bruge, hvis man i en eller anden sammenhæng vil forsøge at arbejde med ikke downloadning. Det vil sige, at man vil forsøge, man har et spørgsmål, man undrer sig over noget i Aarhus, man har ikke noget svar. Det der er,
problemet med, med de fleste veluddannede, eller såkaldt veluddannede mennesker, det er jo, at de desværre har en masse viden, som er repræsenteret ved en masse svar. Problemet er, at der er mange, der ikke har noget spørgsmål, der passer til svarene. Og det vil sige, at man presser svar ned over systemer, som ikke svarer til de problemer eller spørgsmål, systemerne har. Det er den værste form for downloading, og det er det, vi måske på mange måder gør inden for folkeskoleområdet. Eller det kunne være andre områder. I stedet for at stille spørgsmål, som er nøgne, ærlige, åbne, det vil sige, vi har ikke nogen svar. Og det er det, som jeg synes, man kunne sige her, karakteriserer begyndelsen af U-processen, det er, at vi har noget, vi undrer os over. Der er noget, vi undrer os over i kommunen. Og vi nærmer os ikke til at begynde med noget, der minder om et svar. Vi prøver på at se klart, hvad det er, der karakteriserer kommunen på dette felt. Så vi ser, vi prøver på at se, hvad det er, der foregår. Det er jo sådan i en gammeldags formulering, der vil det hedde, at vi analyserer. Eller vi samser. Meget af det, som Chalmers tænkning jo er karakteriseret ved, det er, at vi gør noget sammen med andre. Vi samser, vi samskaber, vi samtænker, vi samlytter. Vi er sammen om det. Men til at begynde med, processen her starter med, at vi prøver på at se klart, hvad det er for en virkelighed, vi står overfor. Så vi prøver på at få vores skyklapper, faggrænser, fagterminologier, nogenlunde væk, så vi har, eller så vi ikke er fanget i det, han kalder blinde pletter, men ser nogenlunde ædrueligt. Hvad karakteriserer unge menneskers liv i Aarhus? Hvad karakteriserer livet? Vi ved godt, hvad der karakteriserer dem, der sidder op på Casablanca eller på de etablerede caféer, det ved vi godt. Men hvad med alle de andre? Hvad karakteriserer livet for ældre, for unge, for osv. osv. i Aarhus? Hvad er det, vi kan se? Hvad er det for feedback-mekanismer, der fungerer, der er i spil eller ikke er i spil? Hvad er det for feedback, der undertrykkes? Hvad er det for feedback, der ikke kommer frem? Men som måske, som en gang sagde, vold, det er kreativitet på vrangen. Hvad er det for feedback, der kommer ud på vrangen, så at sige, i sådan en by, som vi kunne få til at komme ud på en anden måde, hvis vi forstod den energi, der ligger bagved volden. Så noget af det her, det handler om at se. Noget af det handler om at suspendere. Og det er det, som for eksempel vores kommunale systemer har meget, meget svært ved, at vi parkerer nogen af systemerne, parkerer nogen af reglerne, parkerer nogen af måderne, som vi plejer at gøre ting på, at vi parkerer dem og åbner for nye måder at være på, at arbejde på, at rekruttere på, at undervise på, at eksaminere på, at bedømme på. Vi suspenderer noget af det gamle. Vi har fortsat ingen løsninger. Vi suspenderer. Det er en virkelig, virkelig, virkelig angstprovokerende del af sådan en proces, for der slipper vi simpelthen. Der prøver vi på at slippe det sikre. Der prøver vi på at slippe det, vi plejer at gøre. Der prøver vi på at slippe de lektier, vi har lært, og som vi alle sammen i et eller andet omfang agerer ud fra, fordi vi har ikke andet umiddelbart end lektierne. Så har han en fase, som han kalder nyorientering. At vi nyorienterer os, at vi rejser, at vi søger, at vi snakker med andre fag, andre mennesker, andre osv. osv. Fortsat, vi har ikke nogen løsninger. Vi nyorienterer os, vi er nysgerrige, vi ser, vi rejser, vi studerer. Og så kommer det, som måske i den her sammenhæng er det vigtigste. Så giver vi slip på noget. Vi slipper en måde, en procedure, en regel, en kultur, et system. Vi slipper. Og så skaber vi en åbning ned til det, som i Ottos terminologi hedder presencing. Og det er jo en sammenfatning af det engelske ord sense og presence, som så i Otto Chalmers sprogbrug er blevet til ordet presencing, som er et mystisk ord eller et svært ord, nemlig det at være til stede åbent kreativt.
Og det er så i den danske oversættelse af bogen, som jeg har taget med her, det er så blevet til, til skabende nærvær. Og hvor erfaringen indtil videre er, tror jeg, mange, mange steder, at noget af det, som skabende nærvær forudsætter, det er tid, og det er stor natur. Så mange skabende processer hjælpes meget ved, at man bliver bragt ud i, eller bliver hjulpet ud i stor natur i god tid, eller på den måde, man har god tid. Jeg har konkret som et eksempel været med i en stor proces i en kommune, hvor man sagde, denne kommunes skolevæsen kan ikke klare fremtidens opgaver. Så hvad gør vi? Vi udvikler et nyt skolevæsen, eller vi prøver på at udvikle et nyt skolevæsen, så vidt muligt inden for rammerne eller inden for reglerne. Og kan vi ikke holde os inden for reglerne, så bliver vi om lov til at blive en friskole eller en frikommune. Og der, det bestod i, at vi blandt andet var ude i stor natur i 2-3-4 dage med små grupper, som samskabte, samså, samkreerede, co-created. Og i virkeligheden arbejdede med kreative idéer. Det, som er det centrale, tror jeg, her, det er,